dag vil jeg bevise Pythagoras læresætning, og måden man gør det på er ved at tegne 4 ens retvinklede trekanter, der bliver vendt 90 grader i forhold til hinanden, så du får et kvadrat. Til at starte med finder jeg det store kvadrats areal ved at sige højde gange grundlinje, og i det her tilfælde kommer den til at hedde a gange a plus b gange a plus b. Og det giver a i anden plus b i anden plus 2ab. Derefter finder jeg arealet af de små trekanter ved at bruge formlen for en trekant. En halv gange højde gange grundlinje. Og så fordi der er 4 trekanter, ganger jeg det med 4. Derfor kommer der til at stå 4 gange halv gange a gange b. Og det giver 2ab. Nu mangler vi bare at udregne arealet af den lille firkant i midten, og for at gøre det skal vi først bevise, at vinklerne er rette. Det kan man bevise ved at sige, hvis vi tager udgangspunkt i den her trekant, så ved vi, at det er en retvinklet trekant, og at C derfor er 90 grader. Vi ved også, at der er 180 grader i en trekant, og at A og B derfor også giver 90 grader. Da alle 4 trekanter er lige store, må den vinkel altså være det samme som den vinkel. Derfor ved vi også, at det stykke plus det stykke giver 90 grader, og vi ved også, at grundlinjen er 180 grader. Derfor må den her vinkel være 90 grader, da vinkelsummen i en firkant er 360 grader. Nu ved vi så, at alle 4 vinkler er 90 grader og rette, da trekanterne er ens, og derfor ved vi også, at arealet er c gange c, som også hedder c i anden. Nu ved vi så, at arealet af det store kvadrat er a i anden plus b i anden plus 2ab, og arealet af det lille kvadrat er c i anden, og arealet af trekanterne er 4 gange 0,5 gange a gange b, som er 2ab. Og hvis man siger det store kvadrat minus trekanterne, får man det lille kvadrat. Derfor kan man sige a i anden plus b i anden plus 2ab minus 2ab, som er trekanterne, er lig med c i anden. Og når man reducerer det, får man at a i anden plus b i anden er lig med c i anden. Og dermed har man bevist Pythagoras læresætning.